nézzük, Takács Zoltán és Sebő Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási gratuljai, és van még egy! Többszörű Piszkóba megvan! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! For anden gang skåret jo til. Og se om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. Ah, de spiller den kort til. De har stort overskud i aften. Brøndby, det er smart lavet det der. Og så altså Morten Duncan, der får lov til at indeude finde. Han Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side. Ja. Ej, Hoffmann, manden. Ja, nærmest. En ydmygelse af Vejle spiller det her. Nej, det må man sige. Det er så på negativt side. Men jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig, fordi de har det også.